Okay, er du med? Skal jeg holde den her? Nå, skal den ikke på? Okay, let's go. Nu skal vi lige kigge, hvor man går. Den gynger meget. Lige kigge på kamera. Den gynger meget. Det gør vi også. Ej, jeg har brug for at holde fast i den her. Jeg kan jo ikke holde fast i noget. Hvad? Nej, jeg synes faktisk, det er nøjere at gå i den her. Man kan jo ikke holde fast i noget. Jeg føler, jeg vil falde. Gå nu. Hvad er det, han siger, at vi skal kigge på kameraet? Hvor vi går. Jeg er lige ved at gøre, så jeg ikke falder ned. Okay, vi står lige, og så holder jeg der. Men så til kameraet foran jer, sådan her. Sådan her. Ja, sådan er jeg, og så gå. Ej, hvis jeg falder. Jo. Well, that's also entertainment. Ej. Yeah, slowly. Hold it up. Yeah. Okay. Please good moment. Jeg følte, jeg ville falde ned af den her bro. Det er også lidt